Brakvandsgederne i området omkring Sydsjælland har det svært. Bestanden er lav, og der mangler tilgang af nye generationer. Man formoder, at der er en stamme, som gyder i brakvandet, og en stamme, der gyder i de tilstødende åer. Man mangler viden om de geder, som gyder i brakvand, men man ved, at der kan gøres noget for de geder, som gyder i ferskvand. Alt det har vi beskrevet i de 2 foregående film, Gedefabrikker 1 og 2. Det har været et rigtig godt år for gedefabrikkerne i Vordingborg Kommune, og her der står vi ved endnu et sted, hvor vi er ved at lave en ny gedefabrik, men det vender vi tilbage til senere. De 2 foregående år har vi forsøgt at opdrætte brakvandsgedeyngel i kar. Det har desværre ikke kunne lykkes for os, så i år har vi valgt en anden strategi. Så vi har været i Tubækå, hvor vi mener, der er brakvandsgeder, som trækker ind for at gyde i ferskvand. Og der har vi så opfisket 20 moderfisk her i foråret, som vi har overflyttet til vores gedefabrik oppe i Hulebækken. Inden gederne blev udsat i gedefabrikken, blev de målt og vejet, og vi tog billeder af dem. Og de blev også mærket, så vi sidenhen kan kende dem. Og så tog vi et lille klip af en af deres finner, som vi sidenhen kan bruge til at analysere for DNA, så vi kan se, om de sidenhen er indgået i avlen på de her gedeyngel, der forhåbentlig kommer ud af det. Selve gedefabrikken er heldigvis til stor fordel for andre ting end bare vores brakvandsgeder. Der gik ikke lang tid før, så kom der både store karusser ind fra fjorden, der er skaller. Der har vi også set et par enkelte brakvandsaborrer, som vi håber over tid vil benytte søen til at gyde i også. Og der kommer masser af fugle og andet liv, der er tilknyttet sådan et vådområde. Allerede en uge efter, at vi har sat de første moderfisk ud i gedefabrikken, kunne man se, at det her med, at de havde naturlige forhold, det havde i hvert fald en meget positiv indvirkning, og de første par af brakvandsgeder var allerede søgt ind på det lave vand, hvor man kunne se, de plaske rundt og var i gang med gydningen. Da vi var ude og elfiske efter moderfisk her i Tubækå 3. gang, blev det klart, at det var vigtigt, at vi havde mærket vores fisk, da vi satte dem ud op i gedefabrikken. Fisk nummer 573, den elfiskede vi lige i Tubækå igen, der hvor vi havde fanget den 14 dage før, hvor vi så havde fanget den og kørt den i bil op til vores gedefabrik og sat den ud. Så har vi spærret den inde, troede vi. Udløbet fra gedefabrikken var ellers spærret effektivt af. Men det kunne den finde ud af, og så tog den turen ned gennem vores stryg fra gedefabrikken, ud gennem Hulebækken, ud gennem Evenå. Tværs over Præstø Fjord, og 2 kilometer op gennem Tubækå. Den anden gennem Tubæk Møllestrøm. Altså en tur på mere end 11 kilometer, hvis den har taget den i direkte fugleflugtslinje. Så det viser, at de præmisser, vi arbejder ud fra, at de her fisk, de vil tilbage til det sted, hvor de selv er blevet gydt og klækket som yngel i sin tid, at den teori, den holder helt. Så er vi nået hen til slutningen af maj måned. I marts måned, der så vi gederne, de gyde herude, så vi vidste, der var lagt æg herude. Det spændende var jo så, om der kom noget yngel ud af det her, og om de havde nogen chance for at overleve herude i gedefabrikken. Og jeg har været ude og elfiske her de sidste 14 dage, har jeg været ude og tage nogle stikprøver herude. Og heldigvis viser det sig, at der er gedeyngel herude. Yes! Og de vokser godt. Til at starte med var de omkring 3 cm for 14 dage siden, og nu ser vi dem helt op over 6 cm, så det er super godt. Hvor mange gedeyngel, der så er ude i gedefabrikken herude, kan være lidt svært at sige. Jeg har været ude og elfiske, men det, der er godt for gederne, det er jo, at der er meget tæt vegetation. Men det er altså dårligt for mig, når jeg skal elfiske.
så det er svært at sige præcis, hvor meget gedeyngel der er herude. Men en ting er sikkert, det er, at det er en kæmpe succes, at vi nu ser simpelthen det første naturligt producerede brakvandsgedeyngel i vores gedefabrik. Det er nu blevet den 10. juni her i gedefabrikken ved Hulebækken. Mange ville måske have forventet at se sådan en stor, flot, blank overflade her, men som man kan se, så er det fyldt med vegetation. Gedefabrikken den dækker cirka 1,5 hektar med støvledybt vand her, og det er helt perfekt til gedeynglen. Det vi står her ved, det er det stigbord, som sørger for, at ingen den er oversvømmet her. Om sommeren, når vi har lukket vandet af, så er alt det her væk, og så løber vandløbet frit hernede. Og hvis man kigger hen over her, så kan man se, at vandspejlet er meget højere på den side end på den her side herude. Og vi er nu nået hertil, at gederne de faktisk nåede en størrelse af 10 cm. Og vi vil gerne have, at de nu svømmer ud i brakvandet. Og det hjælper vi dem lidt på vej med, ved at vi stille og roligt lukker vandet ud af gedefabrikken her. Så bliver de simpelthen tvunget til at svømme med vandet. Og så ender de ude i Hulebækken, og derfra så ender de forhåbentlig ude i Præstø Fjord. Nu er det jo vigtigt, når vi skal lukke vandet af her, at alt vandet ikke bare forsvinder på en gang, og så at en stor del af gedeynglen kan blive liggende inde i små lunker inde bagved. Så vi har sådan en lille bitte stigbord ved siden af her, som vi lukker forsigtigt op, og så justerer vi sådan, så at vandet det kun synker ganske langsomt over adskillige dage. Når vi lukker vandet af nu og sender gederne ud i Præstø Fjord, så er det så ikke kun for gedernes skyld. Det er også fordi, at engen her den skal afgræsses, så den er klar til næste forår, når vi igen skal producere geder her. Så vandet det skal ned, og engen skal blive tør, og så kommer det køer på her 1. juli. Vi har konstateret gederne, men det er svært at sige, om der er 500 eller 10.000 stykker gedeyngel herude. Men under andre omstændigheder, så er det en rigtig stor succes. Fisk nummer 573, som tog sin lange tur fra Hulebækken til Turbæk Å igen, viser jo, at de her geder de bevæger sig meget mere, end vi måske kan forestille os. Og for at få en idé om, hvordan de bevæger sig ude i vores brakvand også, at DTU Aqua i Silkeborg i gang med at lave nogle undersøgelser på det. Formålet med projektet det er at øge vores grundlæggende viden omkring brakvandsgedernes adfærd, herunder i hvilke områder brakvandsgederne de opholder sig i gydetiden, og hvorvidt om vi har flere lokale gydebestande, eller om gederne de i højere grad samler sig i nogle få områder i gydetiden. Vi undersøger gedebestanden ved hjælp af akustisk telemetri, og det foregår ved, at man indopererer en lille sender i fisken, og den sender den udsender så et lydsignal, som vi kan opfange ved hjælp af lyttebøjer. Vi har så placeret 50 lyttebøjer fordelt ude i farvandene her mellem Sydsjælland og Møn og inde i de forskellige fjorde nord. Når en af de mærkede geder passerer en af lyttebøjerne, så vil lyttebøjen registrere, at geden har været i området. På den måde kan vi så følge, i hvilke områder gederne de har opholdt sig, og hvornår de har opholdt sig. Vi har foreløbig mærket lige over 100 geder fordelt i Askeby Landkanal, Stege Nord og Præstø Fjord. Og i det kommende år vil vi mærke yderligere 60 nede i Jungshoved Nord og Fane Fjord. Inden gederne håndteres, er de bedøvet. De mærkes med både et synligt orange mærke, med en chip og den akustiske sender, der indopereres. Senderen har batterikapacitet til ca. 3,5 år. Gederne klarer hele håndteringen godt. Det er en velkendt og afprøvet metode til at studere adfærd hos fisk. Mange undersøgelser har dokumenteret, at sendere i voksne geder ikke påvirker hverken overlevelse, adfærd eller vækst. Der bliver taget skælprøve, DNA-prøve og blodprøve. De vejes, måles og fotograferes. Alt registreres, og hver enkelt gede bærer nu rundt på en tyngende sagsmappe. Men det eneste krav, vi sætter, er, at de igen skal svømme ud og bare være en gede. De foreløbige resultater nede fra Askeby Landkanal, hvor vi startede allerede tilbage i 2018, viser, at vi har en bestand af brakvandsgeder, som vandrer op i Askeby Landkanal og opholder sig i kanalen i hele gydetiden. Tidligere resultater fra Stege Nord viser, at vi også her har en bestand af brakvandsgeder, der samler sig i gydetiden. Det igangværende projekt vil så over de kommende år give os svar på, hvorvidt vi har flere lokale bestande i de andre områder, vi undersøger, eller hvorvidt de i højere grad vandrer til andre områder i gydetiden, for eksempel til Stege Nord eller Askeby Landkanal.
Resultatet fra projektet vil øge vores helt grundlæggende viden om brakvandsgæderne, og det er vigtig viden i det fremtidige arbejde med at forbedre bestandene af brakvandsgæder. Her i baggrunden bag ved mig er vi i Vordingborg Kommune ved at etablere en klimasø. Vi graver simpelthen 16.000 kubikmeter jord væk her, for blandt andet at beskytte Præstø by mod oversvømmelser. Men fordelen ved det projekt her er, at vi har etableret det og udformer det faktisk, så det også kan komme til at fungere som et naturligt gydeområde for åens brakvandsgeder, der søger op her i foråret. Klimasøen ved Tubæk Å bliver ikke udformet som en decideret gedefabrik, hvor vandstanden kan styres. Men den er projekteret, så den formentlig er oversvømmet om foråret, hvor gederne gyder. Her bag ved mig, der ser I den nye klimasø, som Vordingborg Kommune har skabt lige uden for Præstø by. Og den er skabt for, at vi skal sørge for, at Præstø by ikke drukner, men selvfølgelig også for at genskabe noget natur. Den tredje film her, den er jo som en slags happy ending, da vi nu kan se, at det er lykkedes, og vi har fået gedeyngel, og det er lykkedes med det her, trods alle de udfordringer, vi har været igennem. Vores vision i Vordingborg Kommune, det er, ud over at skabe natur, at gøre rigtig meget for vores brakvandsgede. Det er vigtigt selvfølgelig for bestanden selv, men det er også vigtigt for fiskeri og for det turisme, som det kan medføre. Så både vores egne lystfiskere, vores turister, hvis de kommer på besøg, og så dem, der bare vil ud og nyde naturen, der bliver det her rigtig stort. Tak til alle jer, der har hjulpet undervejs, og I har gjort en kæmpe indsats, og jeg er stolt over, at det lykkedes.